Så glæd jer til at møde den nye spiller. Like gerne video, hvis I glæder jer til at se, hvem det er. Det er en person, der har været med mange gange på kanalen før. Lad os gå ud og møde ham. Han skulle gerne være her lige om lidt. Og så skal vi hen og sparke på mål hernede. Kommer på banen. Vores næste spiller, han sidder altså hernede. Han er ved at komme i tøjet. Det skal siges, at i samme video, hvor Emiliano blev præsenteret, der blev unge Jonas også præsenteret på holdet. Så ham får I lov til at møde. Der har vi ham. Nu har jeg lige taget den her på. Ja, det er lige bare. Vi får den der. Så du bare t-shirt ind her, ikke? Jo. Shortsen er fed. Jeg er glad for, at du gider være med på holdet. Det blæser en lille smule dag, så hvis lyden den sejler lidt nogle gange, så er det altså derfor. Det der kommer til at ske nu, det er, at vi skal give lille Jonas en overraskelse. Han aner ikke, at Emiliano skal med på holdet, og at Emiliano står ude på banen, hvor han kommer lige om lidt. Så glæder jeg til at se unge Jonas Østergaard for Give få en lille surprise. Men jeg tænker, du står hernede, tager hættetrøjen på igen, så man ikke kan se, hvem der er hernede, og så henter jeg ham, så giver vi ham en lille surprise. Spændt? Lige nu kommer til at se Jonas få en surprise, så prøv lige at se med her. Hej alle sammen, det er Marcondes her. Jeg har tænkt lidt over, om vi ikke skulle lave en giveaway. Nogle støvler med autograf på. Hyper Venom, som er en af mine favoritstøvler. Emiliano, de støvler er deroppe. De her støvler, dem har du nemlig scoret et vanvittigt mål. Et vanvittigt frisparksmål med Brentford mod Stoke. Marcondes to drill this one in. Fair delivery, it's gone straight! ...and lead by a goal to nil. Til alle serien derude, så er der altså en af jer, der kan vinde de her støvler, som Emiliano har scoret et vanvittigt mål i. Og det kan så ske over på Instagram, Brian Brise. Jeg har altså givet en lille autograf på, og så har jeg nogle trøjer også. Både en hjemmebane og en udebane. Og ved du hvad, vi smider lige nogle flere ting i konkurrencen. Ja, der er altså tre vinder, og en vinder altså det her. Emiliano støvler, Brise FC t-shirt, hue. Og en bold, så I kan spille og sparke ligesom Emiliano, eller bruge den til, hvad I har lyst til. Og så har vi en anden trøje, drikkedunk, hoodie fra Brise FC og en fodbold. Og en tredje herover, som er bold, hue, t-shirt og Emiliano trøje, udbanetrøje med autograf på. Det er der altså også her. Og på Brian Brise Instagram kan jeg så deltage i konkurrencen. Jeg synes, det er fedt, vi kan få lov til at give så mange fede ting ud til jer derude. Så er vi kommet ud til banen her. Vi har fået Jonas herhen. Surprise mere til dig. Eller jeg har faktisk to. Den første, den får du altså her. Det er en videohilsen fra en person, der godt kan lide at sparke frispark. Hvem kan du godt lide at se sparke frispark? Jamen, jeg har tre. Okay. Jeg har Ronaldo, ja. Robert Skov og Marcondes. Okay, så hvis jeg nu siger til dig, at jeg har en lille videohilsen fra en af de tre. Ja. Det blev nok ikke Ronaldo, den kunne jeg ikke skaffe. Men måske en af de andre. Ja. Så det er Robert Skov og Marcondes, ja. Og Ronaldo. Det er jeg meget glad for. Lad mig sige det sådan, fordi her kommer der en. Hej Jonas. Fedt at se, at du giver den så meget gas med frisparkene. Det ser sgu godt ud. Jeg glæder mig til at følge dig i fremtiden, og håber, du kommer på den store scene, så vi kan se det venstre ben. Okay. Jeg har sendt ham et par af de videoer, så han kunne se, hvordan du sparker med venstre skøjten. Ja, og det er jeg glad for. Er det ikke meget fedt? Jo. Han sparker også godt. Det er måske, fordi du er venstre ben, det er derfor, du godt kan lide ham også, ikke? Jo, det er også især, fordi at det sparker. Og hvad med Marcondes? Ham kender jeg jo rimelig godt faktisk. Ja, nej, jeg har begyndt så rigtig meget sådan en frisparksskolevideo, han har lavet på FC Nordsjælland. Men ellers så ser jeg de videoer, du har lavet med ham. Så ham kan du også godt lide, hans spark? Ja, meget. Skal vi så ikke gå hen og sparke ligesom Marcondes? Jo. Vi kan jo ikke, hvis vi ikke er Marcondes, så kan vi ikke sparke som Marcondes. Men skal vi gå ind og prøve at se, at vi kan sparke ligesom ham? Ja. Og Robert Skov. Det skal vi være. Ja. Altså, jeg glæder mig til at se dit spark. Nu har jeg set den på Instagram. Ja. Og jeg ved også godt, at når der er kamera på, og der andre, der står og kigger, jamen, så er der altid lidt mere pres på. Så der er jo ikke noget, der er live, så vi tager det jo stille og roligt. Men jeg glæder mig til at se dig sparke, ligesom selvfølgelig Robert Skov, men også Marcondes. Jeg kan være, at jeg lige skal få ham til at sende en videohilsen på et tidspunkt. Ja, måske komme nogle tips og tricks til dig. Ja, det vil jeg gerne. Det vil jeg også bruge. Jeg tænker, vi tager målet hernede. Nej, nu er der nogen, der står derhen, ikke? Der er en eller anden, der står der. Jeg ved ikke, hvem det er.
håber, at vi kan få lov til at bruge målet hernede. Så må vi lige smide ham med de røde støvler væk. Er du klar? Skal vi tage målet her? Ja. Dig med de røde støvler, kan vi få lov til at bruge målet? Kan vi få lov til at bruge målet? Hej. Kom op, så du får lov til at sparke lidt sammen med Marcondes i dag? Ja, det vil jeg glæde mig. Det er du ikke set komme? Nej, det har jeg ikke. Så nu sætter vi altså lige en mur op. Jeg smækkede GoPro op i hjørnet her, så nu skal vi se, når først får den op af. Skal jeg sætte pres på dig, eller skal du sætte pres på mig? Har du lagt hans GoPro? Jeg ved ikke. Kommer du? Stort tak til Emiliano for at kigge forbi, og selvfølgelig også for at være med på holdet her, og være med til at inspirere så mange unge. Det er fedt at se, så unge en dreng have så god en sparketeknik. Det havde jeg i hvert fald ikke selv i den alder. Men jeg startede også meget tidligt med at kigge på YouTube og hvordan Ronaldo sparker og nogle andre. Og så har jeg fået inspiration lidt af hver, som du også sagde, at du har taget lidt fra forskellige. Og det, jeg synes, det er mega fedt at se, også at kunne give videre til nogle yngre. Jeg synes bare, det er fedt at snakke med en, der også har forstand på dig og ved, når jeg siger, at du skal spare på det. Nej, jeg ved godt, at jeg lige kommer til at ramme jorden, og så kommer der ikke så meget fart. Man tænker ens på den måde at sparke på en teknik. Det er fedt. Man kan sige, det er ikke været særlig sjovt at stå på mål. Fordi når der kommer to mænd, der knækker bolden hele tiden, det er altså ikke særlig sjovt derinde. Også selvom den bare kommer lige på, at min arm, den er nok også en lille smule rød hørme. Oh, come on.